Så er jeg gået i gang med arbejdsdag her i påsken på Nokken. Grunden skal ryddes, og der er meget, der skal ryddes væk. Jeg elsker natursten. Ja. Jeg synes, de er så smukke og kraftfulde. Og så vil jeg jo rigtig gerne bevare det her birketræ, selvom der er mange, der siger ned med det, væk med det, så du kan sætte dit hus, hvor du vil og sådan noget. Men jeg vil bevare det, og der skal jo jord på, så for at undgå, at birketræet rådner ved, at der kommer jord op på det, så kunne man sætte et eller andet rør, men så tænkte jeg, ej, det skal da være sten. Det har jeg engang set i Frankrig, og det var rigtig smukt. Ja. Så er det bare med at udnytte det, man har på grunden. Okay. Merete er på besøg, og hun er bare god til det der med havearbejde. Ej, det går da vildt godt, hva'? Ja. Nu kan man se alle tingene derinde. Det må du stadig. Ja. Det er brumbær, der skal klippes i små stykker, Ja. så man bedre kan tage det væk med en greb. Hvordan ser en greb ud? Det står der. Nå, det var sådan en der. Så hvis du går i gang med en motorsav med det her, så er du heldig, at der ikke længere er noget brumbær, som kan sprøjte i hovedet på dig. Og Sprøjtet? ja, men hvis du sætter i gang med en motorsav her, sprøjter det ud til alle sider. Nå, med alle de der pikken. Og så får du det der Ja. brumbertorne i hovedet. Ja. Og så skal du have sådan en beskyttelsesdragt i hvert fald. Så du gør det. Alle er meget velkomne til at komme og give en hånd her på arbejdsdagene i påsken. Og som I kan se, så er der nogle forskellige billeder af nogle ting, som jeg skal af med, så dem kan man jo komme og hente.